Nej, lige i skallen fandme. Hvor har du dem henne? Er der fedt herovre, tror du? Jeg har den her. Vi er helt op derude, vi skal dumpe det. Here I come to save the day. Fuck, man. Super. Jeg har sgu da våben til at stå heromme. Fuck. Psykologen. Syg i hovedet, eller hvad? Au! Ja! Hvad hvis jeg skyder den Lad anden? være! Det er sgu stop, mand. Hvis det er sådan, du har tænkt dig at ramme derude, ikke? Det er det ikke. Jeg tænker vel sådan her. På klods. Det ser ret tom ud. På klods, Jeg fik det efter inderlov på ham. Jeg synes, det er synd. Nu har du kun 20 skud, der. Der er bare FA, bare. Det skal ikke sigte efter panden. Okay. Helvede. Så jeg vil lige huske den sidste runde. Se hvor hurtigt er det. Prøv hvor ondt det gjorde. Nej. Der er kun lidt derude. Jeg er inde bag muren. Ah, om.